er så rystende elendigt sammenlignet med andre kommuner på det her område, for det er enormt enkelt. Fordi det er blevet gjort af byrådet alle mulige andre steder i landet. Der er slet ingen grund til at diskutere mere i detaljer om det, synes jeg, her i aften. Jeg synes, I har alle sammen hver især, og også fra salen, peget præcis på de ting, som man kan gå ind og gøre, hvis man vil, som et flertal i et byråd. Det er blevet gjort andre steder. Det, som jeg godt vil spørge ind til, det er... der er to ting. For det første vil jeg også spørge, vil I ikke godt være rigtig, rigtig rare og stærke og blive ved med at opretholde det pres, som I har skabt og som har gjort, at der overhovedet er opmærksomhed omkring det her område, og som også begynder at rykke nogle små ting, tror jeg i hvert fald. Jeg tror, at den meget udskilte aftale fra i sommers, som der er alt muligt galt med, og som du også har peget på, den har konkret været med til at flytte antallet af førtidspensioner, der bliver tilkendt i Københavns Kommune fra 30 til 50. Ulrik, det skal ikke snakke om. Du skal faktisk ikke holde tale nu. Jeg vil godt stille. Ja. Bare fordi jeg vil sige, det nytter. Nå. Mit spørgsmål, det er, det tager fat i det, som Liva sagde, der handler om den frygt og fortvivlelse, som rammer, når man bliver ramt af en ulykke, eller bliver syg eller handicappet, og kommer på kontanthjælp og mærker den, ser den afgrund af fattigdom, der åbner sig op foran en. Den afgrund af fattigdom, den er ikke bare i København, den er overalt i det her land. Den kommer et sted fra. Den kommer fra politikere, og politikere hverken værre eller bedre end de folk, der stemmer på politikere. Hvorfor er det? Hvad tror I, der skal gøres for, at herre og fru Hansen, som stemmer på de partier, på de politikere, som har indført alle de her reformer, som I har talt om, kontanthjælpsloft, nedskæringerne på dagpengene, førtidspension og fleksjobreform, alle de her ting, fattigdomsydelserne, hvad skal der til for, at folk vågner op og ikke bare er ligeglad og lader det fattigdomshelvede vokse? Det er ganske enkelt, hvordan får vi resten af befolkningen til at lytte efter. Det gør vi, at Ulrik Kohn han tager fat i alle de andre politikere og siger, nu kommer I med mig, nu skal vi ud og have fat i fagbevægelsen, nu skal de være med til at så komme ud med budskaberne til befolkningen. Ulrik Kohn har stået som en af de få i Københavns Kommune og råbt og skræget for os reformramte. Der er sgu ikke rigtig ret mange andre end dem fra Enhedslisten, der virkelig har givet lette røv. Nu mangler vi også jer andre til at så tage Ulrik i hånden og så gå ud og fortælle resten af befolkningen, hvad det er, der foregår i kommunerne rundt omkring. Det er jer, der har ansvaret. Ja, jeg vil faktisk lægge noget ansvar ud på jer, alle jer, der sidder derude. I er nødt til at skrive nogle læserbreve. I er nødt til at sætte jer ned og skrive, hvad det er, I oplever i jeres hverdag. Og ved I hvad? I behøver ikke at være højere begavet med det skrevne ord. Bare I har noget hjerte med, så har folk faktisk lyst til at læse det, I skriver. Og I skal ikke gøre det langt, fordi det er der sgu kun journalister, der gider at læse. I skal jo have fat på borgerne derude, dem der gider at stemme. Så gør det kort, okay? Det vil jeg virkelig opfordre jer til. Politikken, information, det er nogle af de gode. De tager gerne sociale læserbreve. Har I andre bud på, hvad der skal til for at råbe herre fru Hansen om? Jan, du kan lidt op til først, så tager vi andre med. Jamen, jeg vil bare lige, for jeg kom lige i tanke om, at der var en af de andre, som sagde før, at i starten, at det var S og SF og Radikale, som indførte den her reform. De borgerlige partier var nu også med i. Bare lige for en undskyld. Jamen, altså, der er... Vi skal til at have det her forhandlet i Folketinget nu. Men der er jo altså det her en mandats flertal i Folketinget, som vil noget andet end det, jeg gerne vil. Men jeg tror, det er rigtigt, at man rent faktisk godt kan lægge noget pres på, for jeg tror, det er rigtigt, at blandt andet noget af det foregår i, Københavns Kommune, det er der også nogle borgerlige politikere, som godt ved, at de kan ikke se vælgerne i øjnene med, hvis de ikke kræver, at det bliver lavet om.
jeg mærker generelt en eller anden medvind lige nu, det er svært at forklare, som også skal udnyttes til, at det her bliver, bliver ændret blandt andet ved de her forhandlinger nu. Jeg kan opfordre alle de ansvarlige partier til at gå ind i de forhandlinger, så vi kan få det mindst ringe resultat den her gang. Men det er rigtigt, det er et pres fra befolkningen, der bliver det afgørende. Fordi hvis politikere ser, at alle deres vælgere, også deres egne vælgere, synes, at det her det er sgu for galt, så kan det jo være, at de rykker sig lidt. Det tror jeg rent faktisk, de gør. Sikkert ikke nok, men trods alt noget. Benny? Altså, nu kaster jeg mig ud i noget, som er dybt forbudt for praktiserende læger. Vi skal ikke flashe vores politiske overbevisning. Så det er godt nok. Men det, jeg mener, det er, at herinde, der sidder der garanteret en bred repræsentation af forskellige politiske overbevisninger. Vi skal være klar over, at den bevægelse, der er sket gennem de sidste 20-30 år, det er en bevægelse fra noget, der vi kan alle sammen være enige om, der i 60'erne og 70'erne var en velfærdsstat, der blev opbygget, og med få især, men i hvert fald fra 90'erne og frem nok, der har man langsomt bevæget sig over mod en konkurrencestat, hvor at tage vare på hinanden som mennesker er blevet erstattet med, at vi tager mest vare på dem, eller vi fremmer dem, som også kan producere og som er økonomisk rentable osv. Det er en ideologi, som er skrevet derover, og vi har simpelthen... Altså Fremskridtspartiet og andre nye partier, der er kommet med, de har ikke opdaget, at der er en ideologi, der er blevet kørt af liberalister og folk, der mener, at vi skal gå ud og konkurrere med alle og indbyrdes. Så jeg mener, at det, I skal gøre, det er, at I skal melde jer ind i partier, I skal fortælle jeres historier helt præcist. Hvad er det, jeg oplever her? Og jeg mener også, at vi skal gå ud og arbejde for, at den ulighed, der sker, ikke bare i form af, at I sidder her som kontanthjælpsmodtagere og meget andet, og virkelig ikke har meget at gøre godt med, men også på arbejdsmarkedet, hvor de lave lønninger, de er himmelråbende forskellige fra de høje lønninger. Og den ulighed gør også, at usolidariteten den blomstrer. Og det kan vi faktisk kun gøre ved at engagere os i politik alle sammen. Tak til Benny. Det er et spørgsmål, der er mere eller mindre umuligt at svare på, vil jeg sige. Fordi det er i hvert fald noget, vi har spurgt hinanden om meget i Næstehjælpen og Jobcenter, så for hvorfor det er, folk stemmer på de her partier. Men jeg vil gerne lægge den lidt over på, altså, jeg tror egentlig, problemet ligger på Christiansborg. Altså, vi ved sgu ikke rigtigt, hvad de foretager sig. Der er alt for meget, der er skjult. Og det kan godt være, så står de til valgkampen og siger, at de ikke vil stemme for et moderne kontanthjælpsloft. Så gør de det alligevel, når de bliver valgt ind. Problemet ligger også i befolkningen, men den ligger mest på Christiansborg. Jan? Grundlæggende, så synes jeg, at vi befinder os i en underlig, nærmest før revolutionære situation. Det lyder meget flot, ikke? Men i virkeligheden, det I har lavet, det har hævet det her ind på agendaen på en måde, som aldrig har været fremme før. Det I har lavet ved at fortælle jeres historier, det har rykket mere end samtlige politiske partier har formået at gøre overhovedet. Den kamp, der ligger nu, det er at skrive læserbreve. Det er sgu ikke information på politikken, fordi der er de enige. Næh, min gode ven Rune Olsen, som er kontanthjælpsmodtager ud fra Tårnby af, som jeg arbejder sammen med, han skriver læserbrev i Ekstrabladet. Han har stort set et læserbrev om ulighed i Ekstrabladet hver dag. Og Rune er ved Gud ikke en mand med overskud, men Rune har en indignation, som driver ham. Jeg har hørt en historie her, som Peter Sabro ved Gud ikke kunne have gjort mere tydeligt. Jeg har hørt en historie, som burde rykke en hvilken som helst kynisk politiker fuldstændig op. Din historie er mere værd end samtlige politikere, fordi det du gjorde, det var, at du satte et ansigt på, du satte en konsekvens på, og ved Gud, så tilbyder du også at lave en økonomisk kalkyle samtidig. Så det handler om, det er, fortæl jeres historier, spred historierne. Tilbage i min
politiske fortid. Der adopterede vi i fagforeninger ude i klubber en fange fra Chile og blev deres mentor og støttede dem økonomisk. Kun forestille sig, at den samlede danske fagbevægelse adopterede en kontanthjælpsmodtager, en reformramt, og førte kampen på dansk sags principper og begyndte at italesætte i deres fagblade, hvis det spredte sig på den måde her. Så skal tak til Bjarne. Vi har lige en reaktion heroppe, og det er meget kort tid. Men vi starter lige dig, og så kommer I to bagest. Jeg fornemmer, jeg skal lige... Nej, bare Ole. Jeg havde sådan en sådan lidt... Jeg hedder Ulla. Ja. Sådan en lidt eye-opende ting, fordi her i efteråret, var det, der er samarbejdet. Jeg skrev en hel masse sammen med en læge, som nu er pensioneret, og som forlod Danmark i 92. Så hans minde om, hvordan det var at være læge i Danmark, er fra 92 og 40. Og det var, fordi jeg ville spørge ham lidt om det med lægekonsulenter, og jeg havde brug for hjælp og sparring og sådan noget. Og det gik han virkelig ind i. Han kedede sig sikkert som pensionist. Så sidder vi på et tidspunkt også og ser optagelse fra et samråd, så vidt jeg husker fra 2013. Jeg kan altid ikke huske, hvad det lige handlede om os, men det havde også noget med alt det her at gøre. Mette Frederiksen var beskæftigelsesminister, det var hende, der var galt i samråd. Så siger hun på et tidspunkt i det her samråd, ja, det vigtigste er jo, når mennesker er syge, at de så kan komme hurtigt tilbage på arbejdsmarkedet. Denne her læge, jeg stussede ikke over det, der jeg hørte. Jeg er så fedtet ind i det, så ja, ja, selvfølgelig er det det. Det er da det vigtigste. Den der læge, som jeg jo ikke ved, har stemt konservativt hele sit liv, og synes, at hver skal i hvert fald have ansvar for sig selv, og ikke ligge og klynke, og har alle de der holdninger, som en del af os ikke er sådan overbegejstret for. Han stusser op ved det, og siger, hvorfor fanden sagde hun ikke, det vigtigste er, når man syge mennesker gør, at de så hurtigt som muligt bliver raske igen. Det var ikke. Og så er det, og så kan man sige, I efterspørger noget konkret. Der hvor jeg kunne tænke mig at gøre det her til konkret, fordi det er så lang tid siden, at det sociale og det sygdomsmæssige er blevet flyttet over i beskæftigelse, hvilket jo aldrig skulle have været sket. Så vi kan ikke engang rigtig få se det mere, vi er blevet blinde, ikke? Det kunne jeg i hvert fald se, at jeg selv var blevet. Noget, jeg ved, generer rigtig mange af os, fordi endelig kom information og skrev. Endelig var der nogle af de her medier, der begyndte at... Ved I, hvad de altid kalder os? De kalder os arbejdsløse. De kalder os udsatte. Når i rigtig, rigtig mange tilfælde, ved du, hvad det i virkeligheden er? Patienter. Så det at begynde at bruge det her, det er ikke... Vi er ikke arbejdsløse. Vi er patienter. Altså, så begynd at bruge et andet ord. Når også når I sidder inde på rådhuset og så videre, som er rammende og passende. Tak, Ulla. Jamen, jeg hedder Jenny Pihlmann. Jeg står for tredje gang inden for meget kort tid, faktisk inden for et år, med en kvinde, der nærmer sig de 60, som fik konstateret livstruende knoglemarvskræft i 2013. Hun er kun i live i dag, fordi hun får livsforlængende kemobehandling. Hun kan ikke få en førtidspension i Københavns Kommune. De har sat hende i et 3-års ressourceforløb. Skal hun udvikle hendes arbejdsevne, fordi det kan ikke udelukkes, at den kan udvikles. Hun er glad over det, og de har fastholdt deres afgørelse om ressourceforløb i 3 år. Hun bliver 60 år nu her i år. Og dødelig syg af kræft. Det er nummer 3 sag inden for et år med dødelig kræftsyge patienter. Ja, tak fordi du brugte ordet patienter. Fordi det er det, vi snakker om. Og kun takket være nogle rigtig, rigtig skrappe bisidere og partsrepræsentanter, det lykkedes at få førtidspension til de 2 forrige i 2017. Og nu skal vi så i gang med hende her. Så hvad vil I gøre? Altså, jeg har et spørgsmål til jer politikere. Hvordan fanden skal vi gøre i Københavns Kommune, os der er reformramte, for at undgå at det her sker, at vi får fat i sådan en kvinde, der råber og skriger lige på selvmordets rand, fordi hun ikke kan klare mere. Og hvorfor? Jeg stiller 2 partier til ansvar her. Det er SF, og det er, SF, Radikale og Socialdemokraterne, som var med i reformen om fleksjob og førtidspension. Jeg ved, I har magten til at opsige det for lige på Christiansborg. Hvorfor gør I det ikke? Ja. Yes. Hvorfor gør I ikke det? Tak fordi I er her og hjælper os. Og tak til dig, Lisa.
jeg er voksenbarn, og nok må også sige, fordi folk på min alder, det er jo 100 år siden. Men den sociale arv er altså ikke, der er ikke rodet op mere, jeg har gjort, hvad jeg kunne. Og indtil jeg har arbejdet med en diskuskollaps, som ikke blev opereret. Det er mange år i hjemmeplejen, hvor jeg arbejdede som vikar, fordi der kunne jeg så arbejde, når jeg kunne. Og jeg har ADHD, og det har jeg altid haft. Så jeg gik ud af den sorte skole, da jeg var 15, og jeg arbejdede. Jeg har været arbejdsnarkoman. Jeg har været ædru-alkoholiker i snart 13 år, og jeg er ikke på ansebus, fordi efter 3 leverbetændelser i min ungdom, fordi jeg skulle redde alkoholiker og narkomaner. Det jeg vil frem til, det er, at for 10 måneder siden, der bliver sygemeldt, det der stresser mig, det er med min ADHD, jeg prøver virkelig at holde sammen, men på grund af tidspres, når jeg er hos min læge, når jeg er hos sagsbehandleren, så kan jeg så det hele, nu har jeg fået posttraumatisk stress. Jeg kæmper en kamp for ikke at gå på medicin. Jeg fik lov til at være sygemeldt en måned, så blev jeg hævet op, og så sidder der en pige, der spørger mig, altså for det første så sagde hun, jamen du er jo rask. Så sagde jeg bare, det er kun en uge siden. Min læge bruger 20 minutter på at udfylde sådan. Begge mine læger, på alle mig, de er begge to syge nu. Jeg skal nok gøre det kort. Det siver ned i systemet, fordi nu er jeg kommet ind i psykiatrien, og alle steder, der bruger de tid på at forsvare og forklare. Så når jeg skal til at sige noget, så aner jeg ikke en skid. Jeg kom ud til Ballerup, hvor der er en psykiatri. Så mange penge altså, plus at 43.000 har de taget fra mig i løbet af den her tid. Men det der så er, at jeg kommer ud i Ballerup, får en skide dejlig psykiater, det vil sige, det her hende skulle jeg så ikke beholde. Nå, jeg får diagnosen posttraumatisk stress, og jeg kæmper for ikke at komme på medicin. Jeg fik 10 behandlinger NADA sidste uge, undskyld, det er på Strandboulevard. De opgav mig derude, fordi jeg sagde til dem på et tidspunkt, at jeg skulle arbejde med nogle kedelige ting fra min barndom. Min far var alkoholiker. Men jeg sagde så til dem, at min psykolog, jeg fik en psykolog, og så siger jeg til hende, så siger hun til mig, jamen ved du hvad, vi kan ikke gå i gang med at arbejde med de der ting. Jeg vil jo gerne have en kæreste, og jeg har været lige 10 år, 20 år, fordi jeg ikke tør. Så efter det, nu skal jeg nok komme til den, men i hvert fald ude i psykiatrien, så siger min psykolog, at Vivette, jeg kan høre, det fylder så meget, det der. Og jeg har jo arbejdet hele, altså, som vikar kunne jeg jo arbejde, når jeg var rask, og så kunne jeg tage fri nogle dage, hvor jeg så var syg og hvile min ryg og alt det der. Men derude, nu kommer jeg til det, derude, der siger hun så til mig, Yvette, jeg tager dig alvorligt, for de voksne børn er nødt til både at blive set og hørt. Nu har vi så fundet ud af, at vi laver et møde, sådan så du kan blive hørt. Så nu har jeg sørget for, at en psykiater på Ballerup, min sagsbehandler i Nyrupsgade, deres sagsbehandler, plus hende selv, de ville så lave et møde, hvor jeg kunne komme, så de kunne hjælpe mig med min økonomi. Jeg frøs fuldstændig, jeg fattede ikke en skid. Så jeg har tit til selvmordstanker og sådan noget, men det har jeg lært. Jeg kommer til det vigtigste nu, det er, at jeg får sådan en tid hos en anden psykiater derude, og jeg siger, jeg vil ikke være med til at bruge vores penge på sådan noget. Altså, tænk på, hvor mange penge det koster. Det vil jeg ikke være med til. Så nu har jeg fået diagnosen paranoid. Og hvor jeg i hele 36 år har jeg ikke været registreret, hverken som narkoman, alkoholiker. De siger oven i købet, du får en mentor, som kan hjælpe dig i AA.
Altså. Tak for din væg. Prøv, nu bliver vi nødt til at gå videre, fordi tiden ruller til den sidste politiker fra Dachar, fra Alternativet. Du har mulighed for at spørge, panelet kan svare gerne kortfattet, men også gerne. Og så tager vi lige det sidste. Ja, værsgo. Tak. Gerne sige tak, fordi I har inviteret os, fordi I har mulighed for at være her i dag. Det er ikke jer, jeg skal stille spørgsmål. Selvom jeg har tænkt rigtig meget over, længe over, hvad er det, jeg skal stille jer spørgsmål, fordi jeg er meget nysgerrig. Men det er ikke jer, jeg skal forsøge at svare fra. Det er forvaltningen, jeg skal spørge. Det er forvaltningen, jeg skal stille spørgsmål til. Du skal tale til dem. Du skal ikke spørge. Først spørgsmål, så kommer informationen, så kommer kravene. Først kommer spørgsmålene, så kommer informationen. Jeg har nemlig haft en meget lang uddannelse, så jeg kan godt læse de her tal. Jeg kan godt læse de her embedsmandssvar, når de kommer. Jeg er selv jurist. Og politiker. Så I må ikke hade mig. Jeg er her ikke for at tale. Det skal du ikke bestemme. Jeg er her for at lytte. Vi er her for at lytte alle sammen. Torsten Gejl, jeg kan ikke se ham et eller andet sted. Han er gået. Alternativet, han er også for i dag. Han er siddet i Folketinget. Vi arbejder på landsplan. Vi arbejder lokalt. Alle sammen. Vi er her, for vi vil gerne gøre noget. Jeg vil ikke sige mere. Jeg vil gerne sige, bliv ved med at tale, fordi vi lytter. Ja, så er vi lige først, du er rejst op. Ja, du kan lov til først tilbage. Jeg får lyst til at sige sådan her. Hej, jeg hedder Kirsten. Jeg er syg, fordi jeg har passet mit arbejde. Jeg bliver mere syg, fordi jeg er i et system, hvor jeg skal have en individuel sagsbehandling. Et individuelt tilbud. Jeg kan ikke engang komme i snak med min sagsbehandler. Hjælp mig. Jeg hedder Eva Pernille og kommer fra Hvidovre. Hvidovre Kommune er næsten lige så slemt som Lærkevej, vil jeg lige sige. Med en embedsmandsværk, der har kørt hele løbet og har gjort det de sidste 4 år i hvert fald også. Angående grænser, som der blev spurgt om før. Altså, jeg kan kun sige til politikeren, læs den lov. Der står faktisk, at hvis man er tilkendt en ydelse, så er den ikke permanent nødvendigvis. Man kan godt udvikle timeantal, selvom man har fået en fleksjobydelse. Det er problemet ude i Hvidovre, at man bliver sendt i arbejdsprøvning efter arbejdsprøvning, fordi det skal bare sættes op i tal og op i timer. Det kan man godt, når man har en ydelse tilkendt. Man kan også godt få førtidspension bare i et par år, hvis man har brug for en pause. Hvis man for eksempel er stressramt eller posttraumatisk stress, eller har et behandlingsforløb, og så kan man komme tilbage igen, når man har kræfter til det. Det kan lade sig gøre. Jeg hedder Karsten, og jeg er på kontanthjælp. Astrid, tror jeg, det var, du hed. Yes. Ja. Du spurgte om, hvad kan vi lære som politikere? Og nu kan jeg ikke huske, hvad han hedder ham, der sagde nogen ind til. Bare ja. Du sagde noget fornuftigt. Du sagde til min lytte. Det vil jeg sige dig, så prøv at lytte til, hvad vi siger. Jeg vil sige, som min gamle danslærer sagde til mig en gang. Prøv at gå i kirke og kigge på kirkeskibet. Vi spurgte hende, hvad mente du med det? Hun siger til os, livet er en lang sejlads. Man skal lære noget nyt hele tiden. Du er nyvalgt. Du skal lære at lytte til os. Du skal tage din egen vurdering til lærerne. Men samtidig, så skal du være dig selv. Du skal ikke stå derinde og sige noget ja, om når de her øverste embedsmænd kommer og siger, jamen det kan vi ikke lade sig gøre. Du skal slå igennem og sige, ved du hvad, det kan godt lade sig gøre. Du skal stå fast på det, der er din holdning. Så kommer du langt. Jeg hedder Henrik, det er første gang, jeg er til møde. Jeg kommer fra Foreningernes Centralorganisation. Og det er bare i forhold til at øve pres på politikerne, for det er jo nu, de forhandler lov om aktiv beskæftigelsesindsats. Det er Cecilie Løg, det er Sofie Carsten Nielsen, og SF, og det er Dansk Folkeparti og alle, så det er nu, at der virkelig er en chance for at skrive til alle dem, der sidder i beskæftigelsesudvalget på Christiansborg og sige, der er med ikke forligskredsen og sige, prøv at høre, det her det er sindssygt vigtigt. Så det var det eneste, jeg vil sige. Det andet, jeg vil sige, det er, at jeg har en del kammerater, som sidder i beskæftigelsesforvaltningen i Københavns Kommune, som jo mærker det pres. De mærker, hvordan de bare sidder og animerer i den grad med til at presse nedad. Så hvis man kan råbe nogle af dem op og få til at råbe stop, så er man godt på vej, og det er jo blandt andet de politikere, der er her i dag, der skal
være med til at ændre den forvaltningskultur, som har gennemsyret hele systemet. Jeg vil bare lige sige, at til dem, der allerede har sagt noget, der kommer jeg så til at vente lidt, og jeg ved godt, nu har jeg gjort det energisk, men nu vil jeg give ordet til dig. Det nu har noget, der er ja, men vi tager lige dine to ord. Jeg hedder Jørgen, og jeg er med i Næstehjælperen på Amager, og hos Næstehjælperen, der hører vi jo rigtig ofte fra folk, der er ramt af sanktioner. Det er talt ret meget om her i aften. Det synes jeg er meget, meget vigtigt, det som politikere tager med, at sanktioneres helt vildt. Der sanktioneres helt vildt i Københavns Kommune overfor meget, meget sårbare mennesker. Og jeg er faktisk i tvivl om, det sker på et lovligt grundlag. Jeg er jo ikke en jurist, men jeg synes, det lyder mærkeligt, at man kan blive truet med sanktioner, fordi man insisterer på, at man har et barn, man er alene med, som har 40 feber, og så kan man så ikke møde op på jobcenteret. At man presser folk, som skal i praktik, til at tage to unger med, og det er rent sprøjter ud over det hele. Altså, om ikke andet arbejdstilsynet, hvor der har noget at sige om den sag. Man sanktionerer folk i den situation. Jeg synes, vi skulle tage at vende sanktionerne den anden vej. De medarbejdere og ledere på jobcenteren, der ikke kan finde ud af at holde lov, der skal være sanktioner. Yes. Helt på toppen. Yes. Yes. Jeg synes, vi skal tage hinanden i hånden, jeg har mødt frem, og vise det mod den interesse og komme her. Og gå ud og sige til københavnerne, vi partier, som er flertal her i den røde kommune København, vi siger til jer, det er ikke godt nok. Det er simpelthen ikke godt nok, at vi har den bundplacering med hensyn til førtidspensioner og fleksjob, at vi sanktionerer på den måde, vi gør, at vi behandler syge mennesker, som er patienter, på en helt uforsvarlig og sikkert også ulovlig, systematisk ulovlig måde. Og nu gør vi noget. Og hvis ledelsen i forvaltningen ikke vil gøre, som vi siger, så er dem, der skal sige, at det ikke går rundt. Når I nu er i gang med ledelsen på Rådhuset, så skal I huske ydelseschefen, som forleden udtalte i forbindelse med Kims sag om det der med, om man må være politisk aktiv, at hun synes, at det var helt fint og rimeligt, At det lød som om, der var noget arbejdsevne skjult der. Så hende skal jeg også tage en alvorlig snak med, nu I er i gang. Ikke? Og så synes jeg, at I kan få, lige så godt få meldt ud, at altså, jeg forstår heller ikke, hvor de får tiden til at være på Facebook, når de kun har 20 minutter til hver patient. Altså, hvornår det er, de gør det? Men altså, det skal de bare stoppe med, fordi det er irrelevant. Altså, beskæftigelsesministeren har kommet med to eksempler på, der kan være for meget. Det ene er, hvis man er borgmester i en by, det andet er, hvis man er regionsformand. Jeg tror bare, de kan lade Facebook ligge så. Hvis I vil gøre noget godt, alle de ledige, de skal huske at være inde og klikke af på Jobnet hver eneste dag. Det er et helvede. Og hvis man glemmer det, så bliver man sanktioneret. Det er jo bare et andet ord for, at man bliver trukket for en dag. Og hvis I er nødt til at være forsøgskommune for at indføre det, så bliver det jo forsøgskommune. Altså. Vi tager lige to reaktioner her. Først bare, og så bagefter dig. Jeg hedder Michael, og er pensionist. Jeg skiller mig måske lidt ud. Men jeg har to forslag, som vi kan tage med, og I kan få dem helt gratis. Nej, dejligt. Det ene det er at stille et spørgsmål til forvaltningen om, de resultatlønskontrakter, de bonusordninger og de enkeltudbetalinger, der sker i forvaltningen. Hvor mange penge bliver der udbetalt, og hvorfor bliver de udbetalt? Husk, djævlen ligger i detaljen. Det andet det er nogenlunde det samme. Det er et spørgsmål om at få forelagt de dokumenter, interne dokumenter i forvaltningen, som bestemmer den sagsbehandling, der skal foregå. Hvad står der i de dokumenter. Det er dem, sagsbehandlerne læser, det er dem, de lærer af. Og der er ikke nogen, der stiller sig op og skriver på en tavle, at mennesker skal behandles ubehageligt og nedværdigt. Næh, men det kan man læse igennem alle de dokumenter, der kommer ned fra øverste ledelse og helt ned til sagsbehandlerne. Hold det. Og vi er faktisk i gang med at prøve at få Psykologforeningen til at gå mere aktivt ind i. Vi er også en gruppe, der er overrepræsenteret, eller ramt med stress og forskellige ting. Jeg ser
sygdom og også ramt psykisk osv. Jeg har været på begge sider af den del, der hedder at hjælpe patienter i forskellige sammenhænge, både primære sektoren i psykiatrien og som anden aktør i jobcenter. Jeg er selv ramt, og jeg har kæmpet meget hårdt for at blive anerkendt med handicap. Så hvis jeg skal spole tilbage, så vil jeg sige, at jeg skal lige op til at sige, at i dag er jeg tilkendt ressourceforløb for at løbe 2 år, så kunne til på min handling. Og det er jeg glad for, men jeg har også kæmpet rigtig meget for det. Min bekymring ligger faktisk for alle dem, der ikke kæmper for sig selv, og vi er nødt til at rette spidsrod, og det ved jeg, at vi har mange psykologer, der hjælper klienter, borgere og patienter med. Man skal alliere sig med støtte, mentor på Facebook, der er folk, der ikke kan finde ud af at bruge e-boks på digital verden til at fungere. Tingene eksploderer i hovedet, at man er stressramt. Så udover at man kan have fysiske lidelser, så er man også ramt op i hjernen. Og det er helt urimeligt de krav, man forventer af folk, der er ramt. Jeg er så stærk, at jeg kan kæmpe, og jeg er glad fra dag 1, og nu er jeg så på ressourceforløb tilkendt. Så må vi se, om jeg får tilkendt afklaringsplads til det næste kamp, jeg står mod. Men jeg tænker på alle dem, der ikke kan kæmpe. Og det er helt urimeligt, at man skal ud og have fat i fagforeninger, man skal have fat i familie, hvis man har det, naboer, bisidder er selv ramt af sygdommen. Og problemet er faktisk, at det her er det arbejdende folk, er ikke klar over, hvad der foregår, men jeg kunne se som eksempel. Der går ikke lang tid fra, at du bliver sygemeldt i dit job, og så kommer der en dagpengereform til, at du bare så skal kende din syge dagpenge, og så skal du arbejde gratis i år i løntilskudsjob, hvor du skal hjælpe med i dit tilfælde at hjælpe i psykiatrien. Der går faktisk ikke lang tid fra, at du er inden for normalområdet og inden for det ordinære arbejdsmarked, til du faktisk står i risiko for at ryge på kontanthjælp. Der kan politikerne godt gå ind og lave en anden vurdering. At sige, at vi skal faktisk hjælpe dem, der arbejdede, mens de arbejdede, der bliver ramt af en ulykke, af en sygdom, med at kan bevare tilknytning, mens de er fungerende. At I ikke tager sygedagpengene, før at man er blevet behandlet og rask. Det er lang tid for, at man er der, hvor man står og skal tænke om, bede om kontanthjælp og skal sælge bolig og beskælde på, hvad folk gør. Og jeg vil slet ikke gå ind på, hvordan der rammer før, det har vi jo nogle gode eksempler på. Men politikerne har faktisk mulighed for at sige, at vi skal have et fleksibelt arbejdsmarked. Vi er nødt til at have plads til mennesker, der ikke kan arbejde 37 timer, til mennesker, der er nedslidt. Og det nytter ikke at sige, at så skal man arbejde, når man er, til man er 71 år, hvis man har knækket sin ryg, når man er 40 år. I er simpelthen nødt til at skabe nogle mere menneskelige arbejdsvilkår. Og det starter med, at I holder op med at stoppe nye sygedagpenge efter 4 uger. Og når der så er specialister, der udtaler sig, så underkender sagsbehandlere, der ikke er uddannet sagsbehandlere i det. Så mit spørgsmål går, hvad vil politikerne gøre for, at de mest sårbare, og det er både fysisk og psykisk og socialt og økonomisk, hvad vil I gøre for, at de får den retssikkerhed, der skal til? De har ikke kræfter til at opsøge en advokat. De har ikke kræfter til at De har ikke engang råd til at gå til psykolog. Psykologerne bliver også, kører også ned på det. Vi skal selv spørge vores fagforening om at få støtte til at gå op i jobcenter, fordi vi er også hunderede for, at vi får at vide, at der er mulighed for, at du får arbejde på fuld tid, bare med skånehensyn. Jeg vil gerne have, at politikerne tager stilling til, hvad vi gør for at holde hånden under folk, før de kommer ud af arbejdsmarkedet. Ikke sagt noget og sidder og brænder ind med noget. Jeg er med på, at der er nogen, der har sagt noget, som meget gerne vil sige noget mere. Men hvor mange her? Så tror jeg faktisk, de to bliver så de sidste. Du får lige lov til at sige noget først, og så bagefter dig. Tak, jeg skal også gøre det kort. Jeg vil godt komme med en lille opsummering af det, jeg har hørt. Jeg vil starte med funktionelle lidelser. Jeg vil ikke kommentere om funktionelle lidelser og deres funktion. Men det, der sker, er sagsbehandling, der bliver forlænget med 8-10 år. Jeg har selv prøvet det. Jeg fik stillet diagnoser af Henrik Dahl Poulsen 2010. 8 år efter, først nu, er det blevet annulleret, den her funktionelle lidelse. Det er altså en rigtig lang sagsbehandling, at man skal bruge 8 år på sådan en lille ting. Så var der noget andet med sanktionering. Det er den eneste lov, der findes i Danmark, hvor man sanktionerer børn. Man har et beregningsgrundlag, hvordan man sanktionerer børn. Man har en udregning, hvordan man sanktionerer børn. Det er fuldstændig grotesk. Det er jo perversion, at man kan sanktionere et børn, fordi når man sanktionerer den voksne, der har forsørgelsespligt over for barnet, så tager man også forsørgelsespligten for barnet, og det er lovformelt ulovligt, men alligevel så sanktionerer man et barn. Hvordan kan man have et system, hvor man sanktionerer børn?
Og så vil jeg lige som det sidste bare lige sige, for at få virkelig at sætte kontrast i det her. Jeg har løjet over for jer alle sammen. Alle jer, der kender mig, I har jo hørt om min sag. Min sagsbehandling har faktisk kun været 3 uger. Den har ikke været den tid, jeg har sagt. Det kan godt være, at jeg vil gøre mig interessant eller et eller andet. Men i sundhedssystemet er jeg blevet udredt på 3 uger. Desværre, så er sagsbehandlingsudredningstiden på de 3 uger, den har taget 27 år. På at udrede 3 uger, der er fuldstændig planlagt, hvad jeg fejler. Jeg har dog en syn for barnsben. I min synsfunktionsnærme fungerer ikke. Der har man brugt 27 år i socialcenteret. Det der tog 3 uger i det sociale system. Tak. Der blev tidligere spurgt til, hvad politikerne kan gøre for at... Men det jeg vil sige, det er, at sprogbrug og ord, som Ulla så rigtigt siger, har enormt meget magt. Og middelklassen, de ser ikke sig selv som nogen, der kan blive socialt udsatte eller arbejdsløse. De sidder i gode jobs, men de kan relatere til nogen, der bliver langtidssyge. Derfor skal syge på kontanthjælp eller dagpenge, sygedagpenge, de skal omtales som syge, og det er det, de er. Og så kan den middelklassen bedre relatere til det. Så ord har enormt meget magt. Prøv, jeg havde en blind vinkel. Du får lov til at få det sidste ord. Jeg vil bare sige, at vi tager ikke en lang runde med panelet. Du får faktisk lov til at sige de sidste ord til politikeren. Jeg hedder Lisbeth Andersen, og jeg er bisidder for en alvorlig, uafvendelig syg person, som er fordi blevet forelagt, hvor voldsomt det er, hvor spredt det er, og de taler udenom. Det er blevet afvist, det er blevet ignoreret. Og der er ingen diskussion om, hvor alvorligt det er. Der er ingen, det er fuldkommen hardcore bevist, at der er ingen mulighed for, at man kan blive rask i det her tilfælde. Det, der også er fuldkommen sindssygt, det er, at de jo har sat fredet vedkommende, men fordi man faktisk godt ved, at man er gal på den. Men alligevel, så fastholder man, at man ikke vil tage stilling til førtidspension, selvom at faktisk, der har overhovedet ikke nogen helbredelse. Der er kun yderligere massevis af sygdom, og så meget sygdom, som tager så meget af personens liv, fordi at det er hospital på hospital på hospital. Det har jeg været vidne til. Sagsbehandleren talte pænt. Sagsbehandleren talte os efter munden. Og bagefter, så lader man som om, de aldrig har fået det at vide. Og det er der så mange eksempler på det der. Hvor, hvem er det, der skal henvendes til? Hvem er det, der kan se på det her sag? Fordi det er ikke jorden. Det er også til forvaltningen, så får nummer.